Men jeg synes ikke, man skal være så sur på det der porno. Der er jo kørt sådan en stor debat i øjeblikket, hvor der er mange, der siger sådan, ja, men unge mennesker, de skal ikke se pornofilm, fordi at så får de et urealistisk forhold til sex, fordi pornofilm, de er urealistiske. Og jeg tænker, ja, selvfølgelig er pornofilm, der er urealistiske. Hvem fanden er jeg gad at se en realistisk pornofilm? Bare 2 minutter med Tove og Henning, du. Der ligger onsdag aften i ens træningssæt. Når hun giver ham så dårlig håndjob, at han ligger og tænker, det er da bedre end at få noget tungt i hovedet.